I dag, venner, der er jeg taget til Tyborgen. Så tag mig da mod af natur! Så tag mig da! Jeg står lige nu på Sea War Museum i Jylland, som er et museum, der omhandler ikke 2. verdenskrig, ligesom mange tror, fordi at der er nogle bunker udenforan, og det troede jeg faktisk også selv, men faktisk 1. verdenskrig. Og det handler ligesom om de her søslag, der har været med ubåde og forskellige ting, faktisk lige herude i Nordsøen. Og jeg ved godt, nu går der lidt historie i den igen, men det er altså også bare noget, det jeg synes, der er rigtig fedt, når jeg besøger forskellige byer. Det er altså bare byernes historie, og specielt når det er noget, der handler lidt om noget krig. Og jeg ved ikke, om det er bare sådan, det er at være mand, eller hvordan det er, men jeg synes bare, det gør det lidt mere spændende, når der er noget spændende historie at snakke om. Der var særligt et søslag, som Christian Toft, altså museumsinspektøren, han fortalte mig om. Det var søslag mellem selvfølgelig tyskerne og mod England, og her snakker vi selvfølgelig stadig 1. verdenskrig, hvor at slaget det simpelthen var så voldsomt, at 9.000 mand mistede livet. Prøv at forestille dig, 9.000 mand har mistet livet få kilometer fra kysten heroppe ved Tyborgen. Det synes jeg er vanvittigt. Så selvom at det er spændende og interessant, så det er også måske også i virkeligheden lige så meget uhyggeligt, kan man godt tænke. Det synes jeg i hvert fald. Den der, den er faktisk lidt fed. Det er måske ikke alle, der ved det, men jeg har faktisk en dykker tatoveret på min arm sådan, med sådan en hjelm der. Det er ikke noget, jeg har nogen speciel grund til, men jeg synes bare, den er fed. Nordsøen for tyskerne kaldte det Skagerrakslet. Her bag ved mig, der står altså et ubådstårn, altså tårnet på ubåden. Det er den her ubåde, selvfølgelig som model. I kan se tårnet lige her, så nu altså er hævet op fra havets bund. Nu er jeg blevet en del klogere på 1. verdenskrig, og specielt de her søslag, som har været ganske få kilometer. Jeg tror 130 kilometer fra Tyborgen. Men jeg tænker, nu skal vi tage videre. Vinden er godt nok skarp herude i det helt vestjyske terræn. Men det er også meget fladt, så man forstår det på en måde godt. Og også fordi jeg har det store Vesterhav lige her. Jeg har ikke lige fået med en af de der smarte knaphulsmikrofoner, man kan se på, på trøjen endnu. Christian, han fortalte om, at der også ligger en mindepark. Og det havde jeg faktisk godt været inde og læse lidt om. Men det er sådan her mindepark, som mindes de her soldater, der er gået ned med skibene til søs. Og der skal vi over nu. Altså, det blæser godt nok en del, men hvad kan man sige? Det regner det mindst ikke. Det plejer jo faktisk, måske 9 ud af 10 gange, jeg er ude og optage, der plejer det at regne. Og jeg plejer faktisk at sige, at det er en tradition. Men i dag, der er der faktisk mere eller mindre skyfrit. Og det er jo fantastisk. Så en smule vind, det går sgu nok. Det er jo også en del af charmen ved at komme herud til Vesterhavet og ud til Tyborgen. Fra en krig til en anden. Tyborgen, det er jo en af de byer, måske det er en af de få byer, hvor man virkelig kan se sporene fra ikke bare en, men 2 verdenskrige. Altså, de har jo det her Sea Museum og det her mindesmærke til de tabte soldater i 1. verdenskrig. Og så har de selvfølgelig også bunkerne. Hvis der er noget, der er fucking ulækkert, så er det sådan en tysk bunker. Som der ikke er blevet restaureret på nogen måder. Jeg ved ikke hvorfor. Eller jo, det ved jeg godt. Jeg synes det er ulækkert at tænke på, altså, at der har været fremmede soldater i ens land, bygget de her bunker og opholdt sig i dem,
Hvis der sidder en københavner og ser med, så prøv lige at se, om I kan oversætte det her. Af Røghal og af iskiosk. der har vi sgu da Bodil. Nå, jeg troede lige, det var en anden Bodil. Det var det så bare ikke. Så. Nu er vi satme kommet ned til havnen, hvor alle de her fiskerbåde, de holder til. Det ved jeg så ikke, om de gør. Altså, det er det i hvert fald. Jeg ved faktisk ikke, om der er flere havne. Men nu kommer jeg til en havn, og der er fiskekutter. Og hvis man så kigger med herover, så kan man så se, der kommer de lidt større fiskebåde. Ja. Tyborgen er en havneby. Det ligger et godt stykke over Harboøre og er en del af Lemvig Kommune. Der er omkring 1800 indbyggere, og så er det ikke en by, hvor du har lyst til at tisse i modvind. En af vores første stop, det bliver Sneglehuset, som jeg lige nu står 100 meter fra. Og du tænker nok, Sneglehuset, hvad fanden er det for en størrelse? Det skal jeg vise dig. Jeg kan også fortælle om det, når jeg lige så småt går over. Men det er altså et hus, der er lavet af, eller ikke lavet, men beklædt med muslingeskaller. Går jeg ud fra. Jeg er lidt i tvivl nu. Jeg har ikke læst andet, end jeg har set det. Tyborgen er en by, der er præget af turisme. Det er der ingen tvivl om. Og når folk så finder på sådan noget sjovt med at for eksempel lave et hus og beklæde det med muslingeskaller, så er det jo også noget, som lokker folk til. Fordi det har de jo ikke set før, og det vil de jo selvfølgelig gerne se. Lige nu så går jeg på en sti, som jeg tror fører til en del bunker, som jeg har set på nogle billeder. Der skulle ikke sådan helt kystbatteri, tror jeg man kalder det. Hold op! Det er jo lige her, jeg har allerede. Hold op! Ja tak, det her det er Tyborgen i alt dens pragt. Det er klitter, det er sand, det er blæst, det er vand, det er bunker. Og som jeg sagde før, der er ikke noget mere klamt end en gammel tysk bunker. Men sådan er det nu engang. Jeg ved ikke, om jeg gider gå helt derned. Hvis du spørger en lokal, så har Tyborgen jo Danmarks bedste badestrand, og det er ikke et sekund i tvivl om, der passer. For herude ved vestkysten, der taler vi sgu sandt, og vi siger sgu, hvad vi mener. Men vi er jo stadig i april måned, og jeg tænker ikke lige det nu, at vi skal bruge tid på det. Forestil dig det smukkeste ved Danmark, du kan komme i tanke om, og så smid det væk, for der er noget, der er endnu smukkere. Det er altså det her. Så tag mig da mod af natur! Så tag mig da! Mit ansigt fryser, mine hænder fryser. Jeg fryser generelt bare helt vildt. Så nu prøver jeg at se, om jeg kan finde en bunker og søge lige i. Det hjælper ikke sådan helt vildt. Nej. Det ser godt ud. Okay, nu har jeg fået en del sand i skoene, så jeg tænker, at jeg vil finde bilen igen. Nå, jeg er egentlig ved at blive lidt sulten, og jeg tænkte egentlig, at jeg vil købe mig en is. Fordi det hører så med, når solen skinner, og man er ved Vesterhavet. Jeg var inde ved en iskiosk, hvor ejeren ikke var så glad for at finde ud inden, og det er jo selvfølgelig også helt fair, så det lød værd med. Men det var faktisk den eneste, jeg kunne se, der var åben. Lige pt. Så tror jeg ikke, jeg kommer ind i nogen iskiosk. Den anden, det er Fjams og Kugler. Lidt bizarret navn måske, det ved jeg ikke. Men der står den midlertidigt lukket, og jeg ved ikke lige, hvad historien er bag der. Det kan være, der er nogen af jer, der ved det. Det var lige de to, jeg kunne se, så jeg må se, om jeg kan køre lidt rundt og så finde et ishus. Og ellers så må jeg jo finde noget andet at spise. Det lykkedes mig altså ikke at finde et ishus, som havde åben og som ville have mig. Men jeg tænker også, at det går nok, fordi jeg har fået morgenmad inden jeg tog afsted. Ja. Og så kan man sige,
En ting, som jeg egentlig burde blive bedre til, og som vi danskere generelt er rigtig dårlige til, det er det her med at spise efter det, når man besøger nogle nye steder. Nu er jeg type 1, så det ville jeg selvfølgelig oplagt, at jeg skulle prøve at få noget fisk et sted. Jeg har set flere steder, hvor de serverer fisk. Det er jeg rigtig dårlig til, og det er ikke fordi, jeg ikke kan lide fisk eller noget som helst, og nu er det bare lige det her eksempel. Men hvis jeg skulle ud og spise på en restaurant hver eneste sted, jeg besøgt, så ville jeg ret hurtigt blive ruineret. Men hvis du en anden gang kunne tænke dig at stille min sult, så kan du altid skrive til mig. Det er nemlig sådan, at jeg tager ud til nogle bestemte byer, men det er jo også de byer, som I vælger tit. Og derfor så kan du altså sagtens skrive til mig, hvis nu at du har en restaurant, hvor du tænker, at jeg skal prøve din mad, så kan du altså blive dagens sponsor. Eller hvis du ligesom i dag har et museum, hvor at Sea War Museum nu er blevet dagens sponsor i den her video, så kan du altså sagtens skrive til mig, fordi at, så vil jeg med glæde tage med mine overvejelser og få det til at passe ind. Så får vi bare aftale noget nærmere. Og så bliver jeg mæt, så det er jo dejligt. Men venner, vi er sådan set færdige for i dag. Jeg skal til at finde Akkersundfærgen, tror jeg den hedder. Eller bare Akkerfærgen, det ved jeg ikke. Og så skal jeg finde ud af at komme med den, og så hjem af derfra. I dag, venner, der er jeg taget. I dag, venner, der er jeg taget til Harboøre. Nej. I dag, venner, der er jeg taget til. Fuck. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.